Der var bryllupsstemning i Vejle Storgade lørdag. Hvide kjoler og sorte habiter fyldte gaden til årets brudløb. Vi 25 friske par på tærsken til ægteskab. Dystommer kom først over målstregen. Og vinde præmier for over 100.000 kroner. Rigtig hjertelig velkommen til årets brudløb her i Vejle. Som Danmarks bedste halvby har vi glæder som sindssygt til i dag. Her til formiddag har vi været sammen med de 25 kommende brudepar, og jeg kan sige jer, at de er hamrende klar. De glæder sig rigtig meget til at vise, hvad de kan, og det er jo sådan, at vi har 5 indledende hits og så den store finale. Men først lidt opvarmning. Og som du kan se herfra, så er det indtil videre hold nummer 4. Mette og Fille fra Silkeborg, der ligger godt for starten her. Nogle af de indledende hit gik uden styrt. Andre var mere dramatiske. Jeg vil helst skulle skylde på hende, jo. Du pressede meget til sidst. Nej, jeg tror, det er simpelthen, at vi overpræsterede starten måske. Det er for hurtigt til at starte, men jeg ved det ikke. Det er hårdt benet til sidst, de har svært ved at holde til det. Til sidst på meter, når man kan se målstregen lige foran, så er det som om, at de giver lidt op. Det er jo surt. Jeg vidste, at vi var foran. Så det var sådan, kom nu, og så falder vi bare sådan 2 meter fra. Kæft, det var træls, mand. Ej. Ja. Til sidst galt det finalen, der efter en omstart blev sat i gang. Det ser rigtig godt ud, venner. Giv den gas, giv alt, hvad I har i jer. Det skal nu. Det skal løbe. Hold nummer 20. Hold nummer 20. Det er helt så nummer. Yes, man. Sådan. Yes, man. Taktikken for løbet, det var bare fremad. Hun skulle bare sidde stille, og skulle bare fremad. Hold vejret. Ja. Men jeg vil sige, at bentræning gør nok en forskel. Ja. Det tror jeg. I lige rød lidt til dig sammen, så kig herover. Og se glade ud. Hvordan er det skal på restauranten Golf? Kirkereception. Fest. Meget traditionelt. Så er meget traditionelt, ja. Med præmier for godt 50.000 bliver brylluppet i Gauerslund dog ikke helt traditionelt. Og gavechecken kommer her. Komplet bryllupspakke værdi 30.000 kroner. Vi kigger lige her i gang.